Det er rigtigt. Kommer de ind på? Jeg så bare, Thomas han startede langt. I får et sejlads mere på afkortet bane! Det laver I. Og han i køkken. I får en sejlads mere på afkortet. Afkortet bane. En sejlads mere på afkortet. En sejlads mere på afkortet bane. Nu mangler der med der med Anders. Der er mange ting, det går der helvede til for ham i dag. Ja. Nej, det er også flat. En sejlads mere. Det er jo lige snart vi har dem. Ja, det gør jeg. Det bliver 608, der kommer ind først. Ja, det er næsten ikke en tvivl om. Får de nogle gode ryg. I får en sejlads mere på afkortet bane. 593. 593. Er det bare en afgang? Ja. Det er jo fra start nu. Det gør vi. Det er bare en 5 minutter på styr. Ja. Du siger 5 år. Ja, det er klart. Ja, hvad er det? Du har det der. Så tager jeg den her. Den er du på 3. 49. Det er 10 minutter, og så mangler vi et par minutter. Jo. Vi tager den lige over på den noget. 5, 6, 12. Lige lidt foran. Nej, det duer ikke efter noget. Men ved du hvad? Ja. Bare, Jeg tæller det hele. det er skidt. Det sidste er det. Okay. Ja, en. Ja, lige. 3, 2, 1. Den hedder 708. Og 24 sekunder. Ikke mere til jer. Okay, så er det ikke mere. Jeg vil spise en rullepølse. 724. Og den kommer ind på 709. Nej, 70. Jo, 709. Og 9 Ikke sekunder. mere til jer, ja. Og 9 sekunder. Det er en 6222. Det er en 850. Og det kommer ind på 709. 43. Der var helt ude ved den. Kommer der en ekstra? Nej, jo. Det er en 72. Kommer ind på Ikke flere sejladser til jer. 09. 54. Ikke flere sejladser. For fanden. Skal vi se. Der er 340, men det er 470. Ja, det er 400. Hvor lang tid er der til det næste? Men det er 340. 2 minutter, hvad? Skal vi sige til dem? Skal vi sige det? Ja. Kommer det kun en eller flere?
Så kommer der en J80'er igen. Den hedder 710. Bare lige fejle, men den starter. 71046. Ja, og det er en DN 723. Men I sørger lige for at råbe til, hvis der er nogen i tvivl, at de skal sejle ind. Ja. Så er det råbe til den der. Kommer ind her, starter vi. Ja, må der være. Det næste kommer. Og de håber 577. Scancap. DN 145. Vi kommer ind på 713 56. Det er 357. Jeg kommer ind på 1715 06. 1715 06. Folkebåd skal ikke tid på, vel? Nej. 55. Den skal tid på. 715 25. 30. 715 30 begge to. Kommer der folkebåd ind. 906 folkebåd. Ja. Og folkebåd mere. Så se hvad det er for en. 691 folkebåd. Ja. 63 kommer ind på 716 18. Folkebåd under 150. Ikke mere til jer i aften. Der kommer ind på 1600. Og 20. 716 20. Ja. 716 20. Og den næste kommer ind på 716 32. Det er 63 handicap. Folkebåd 757. Hvad er det? Far 793. X30 28. Ikke mere til jer. X28, den kommer ind på 71702. Scancap. Og H-båd, nej, hvad hedder det, folkebåd 656. 656. Ja, vi mangler den der. Ja, så må I jo rette den ind med filmsoptagelsen der. Så skal du holde på linjen, der er ikke bagved. Så er der folkebåd 651. Folkebåd 1063. 262. Nej, 1000 ja. Og 62. 63. 63 var det. Det var starten. Ja, prøv lige at finde de der.
Kom så hjem. Jeg kan godt tage hjem, Folkebål. Det er valør, det var ikke valør. 4,21. Og den næste, det bliver 4,59. 5,96. Kommer 5,89. Nej, 5,86 hedder det.